Ja, godmorgen Rasmus. Godmorgen Christian. Ej, jeg hedder altså Finn. Man skal leve, mens man kan. Nyde livet, det er hvad man skal. Føler mig slå, når jeg står på mit job. Dag ud, dag ind, uden en uden stop. Maler væk hos folk, jeg overhovedet ikke kender. Jeg har aroma i spanden, og det er tit det hænder, at jeg ser små elefanter, der danser rundt omkring. Sammen med flyvende kuglerotter, der svæver i ring. I maler Svendes paradis i rosa alkyd. Jeg sidder og kommer over mit hoved og hører en lyd. Så er det skoletid, mand. Godt, man har teleporteren. Destination complete. Så kan vi ud fra. Nu skal jeg komme på sent. Ja, den er god med dig. I kunne walk to school. Det er sgu snart varsen, hvis nu man lige står ude foran. Og så giv den et lille skub. Nå. Rulletten skal længere frem. Ja, det er fint. Prøv lige at give den et skub fremad også. Ikke så meget. Jeg kører bare hele tiden.